man sige, kæreste med endnu et afsnit ren solskin fra Sønder Mose i Padborg. Og jeg har meget fået smag for det her med at få en idé, og så bare tænde kamera og så se, hvad det bliver til. Og nu tænker jeg lidt over det her med, at jeg tit snakker om det her med, at når man jager man væk, og hele konceptet er at give slip på noget. Og jeg tror, begge de her ting bunder meget i, at man mener, at et eller andet, der er i vejen. At, skal man sige, nuet ikke er godt nok, og derfor vil vi til at jage noget andet, og derfor lader vi holde fast i det. Vi stoler ikke på universet, eller oplevelsen, eller hvad du kalder det. Og derfor så tror vi, at vi er nødt til at påvirke ting. At vi er nødt til at holde fast i noget. Vi tør ikke bare at give slip. Og det kan være alverdens ting. Altså det, hvad ved jeg, en partner, der ikke, eller en person, der ikke tør lade sin partner overnatte hos en arbejdskollega, eller hvad ved jeg, fra det andet køn. Fordi kunne det være vedkommende, kunne finde på noget. Og jeg har sådan, what? Altså jeg mener for det første, hvis du tror, din partner kunne finde på at være der utro, og det er årsag nok for dig til, at det kunne være sammen med vedkommende, så er du muligvis ikke sammen med den rette person. Og hvis det er, at du tror, at det, at du ligesom er betjent over vedkommende, at det kan gøre en forskel, men er det noget, du har lyst til, så hvorfor ikke bare let it go? For jeg havde en lignende oplevelse, hvor en af mine gode venner kæreste var ham lidt utro med en person, som vi kender, og så spørger han mig så, jamen, tør du, hvis du fik en kæreste, vil du ture og lade hende være sammen med ham? Altså, ja, jeg vil lade hende være sammen med Leonardo DiCaprio, mens han er i brunst. Altså, jeg giver slip på det hele, jeg gør mine ting, og så må det være op til universet, eller op til resten, og lad de ting ske, som jeg ikke kan påvirke. Det er ikke mit felt. Så hvis det sker, så er det fordi det skulle ske, og så må jeg så tage stilling til, hvad jeg synes om det, eller hvad jeg vil gøre. Men at gå rundt og på den måde prøve på at påvirke ting, der ligger uden for min rækkevidde, det tror jeg ikke fører noget andet end lidelse med sig. Og i det hele taget det her med at tro, at der er sådan noget andet autenticitet forbundet med det, når man ligesom kontrollerer det på den måde. Altså det der fangenskab, det svarer lidt til folk, der tror, at deres fugl elsker dem, men så snart de åbner vinduet, så flyver den væk. Ja, okay. Og jeg tror som sagt, at snart vi jager et eller andet, så siger vi dermed indirekte, at nu er ikke godt nok. Og når vi siger, nu er ikke godt nok, så er det bevidsthedsstadie, vi er i. Og det bevidsthedsstadie, vi er i, det definerer, hvilke ting vi tiltrækker. Eller hvilke ting vi skaber. Fordi det her liv er sådan set bare en drøm. Det er ikke andet end en drøm, hvor vi hele tiden, kan man sige, ligesom når vi ligger og drømmer om natten, vi møder sådan set os selv. Alle de mennesker, der møder i din drøm om natten, det er refleksioner af dig. Og det er det samme i den her drøm. Så snart vi kommer ud fra et bevidsthedsstadie, der siger, nu er ikke godt nok, vi jager lykken, vi skal søge den et eller andet sted, så er det det, vi kommer til at opleve. Så er det ikke nok. Og det samme er det, når det er, at vi prøver på at kontrollere ting. Vi stoler ikke på, at ting kommer til at tjene os. Vi stoler ikke på, at ting sker for os. Og derfor er det muligvis det, vi kommer til at opleve. Så skal I slippe. Do your thing. Og så overlade resten til universet. Og lad universet være din tjener. Og give dig det, som du er. Men du er nødt til at tune dig selv ind. Til at være og have en energi af, hvad ved jeg, taknemmelighed. For at du kan få noget ind i din virkelighed, du kan være taknemmelig for. Så kan I slippe. Stol på dig selv. Stol på universet. Og have det rigtig fedt lige nu. Hej.